Velkommen til den første video med Lulu og Bettina. Her der skal vi vise jer, hvad man skal bruge af dummy, og hvad der er godt at bruge, og hvad der ikke er godt at bruge. Sæt Lulu. Good dog. Lulu er en jagthund. Det behøver ikke at være en jagthund. Du kan gøre det her med alle hunde. Jagthunden har det selvfølgelig bedre liggende i generne. Det er klart. Det siger sig selv. Og du har større chance for at komme hurtigere i gang, når det er, du har en jagthund. Men, du skal ikke lade dig snyde. Alle hunde kan godt finde ud af det. Det her det er nemlig ikke et spørgsmål om, at det kun ligger genetisk inde i den. Fordi det kommer også an på, hvordan at du gør det, med hvad for en sindstilstand du har, hvad for et forhold du har til din hund. Og så er det ikke et spørgsmål om, at den er klog eller mindre klog. Og det er en helt anden diskussion.